Og rigtig hjertelig velkommen til den her video og den her vlog. I dag er det torsdag den 25. januar, og klokken er 13.38. Her for en times tid siden, der kom jeg hjem fra arbejde. Jeg mødte klokken 6.15 i morges, og det er faktisk første gang på det her arbejde, jeg har mødt ind så tidligt. Og så var jeg der til klokken 12, og så er jeg så kommet hjem her for en time siden. Og så slog det mig ellers bare, at det ville være mega hyggeligt at vlogge i dag, fordi jeg har ikke rigtig nogen planer. Jeg kan meget godt lide at se, når andre de bare sådan er derhjemme. Så vi skal i hvert fald finde på noget. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg skal, eller hvad jeg helt har lyst til, udover at solen er begyndt at skinne mega meget, så jeg skal helt sikkert ud og gå en tur, fordi jeg har siddet ned på min numse hele dagen. Og siden jeg skulle møde så tidligt i morges, så skulle jeg selvfølgelig også tidligt i seng i går, så jeg prøvede at gå i seng sådan ved 22-tiden, og jeg kunne bare slet ikke falde i søvn, som i slet ikke. Jeg blev ved med at tænke sådan, at jeg ved, om det er fuldmåne, om det har en påvirkning på mig, fordi det synes jeg nogle gange lidt, det har, men jeg tror ikke helt på sådan noget. Men så da jeg stod op i morges, så blev jeg bare vækket af den største måne, der bare skinnede mig lige ind i ansigtet, og så stod jeg lige op, og så var det fuldmåne. Er der måske noget om snakken? Men ja, jeg tænker egentlig bare, om vi ikke skal starte med at komme ud og gå en tur og få nyt det her mega dejlige vejr. Jeg ved dog ikke helt, hvor jeg skal gå hen, men det finder jeg nok ud af. Jeg tror simpelthen ikke, jeg vil have min vinterjakke på. Jeg er ved at være så træt af at kigge på den, kender I ikke det? Så jeg tror bare, jeg tager min den her sorte frakke på. Man går bare med sin vinterjakke hele tiden. Sjovt nok, fordi det er vinter. Men, det er bare ikke så nice at ligne en... Ja, jeg ved ikke engang hvad. Så nu føler jeg bare lige for at tage den her på. Bare lige føle mig en lille smule pænere. Men man skal jo ikke få det for koldt ved halsen. Det er vigtigt. Støvler. Man må også hellere tage noget skrald med ud. Ej, hvor er det dejligt vejr. Så blev klokken også 2, og jeg er endelig kommet ud af døren. Og jeg mener det virkelig, når jeg siger, at det her det er det dejligste vejr, og det gør mig ægte virkelig, virkelig glad. Jeg ved ikke, om I kender det, eller det gør I nok, det der med, når man får de allerførste sådan forårsfornemmelser. Og selvom det er den 25. januar, og det er stadig er vinter, så føles det bare helt magisk. Når solstrålerne rammer, og det, sådan, det føles decideret dejligt varmt, og det gør mig virkelig glad helt ind i hjertet. Jeg får sådan nogle nærmest lykkefølelser inde i kroppen. Og det er faktisk meget lang tid siden, jeg har følt det. Jeg tror også, det hænger sammen med, at jeg har færdiggjort min uddannelse. Jeg er bare virkelig lettet. En gang, der skrev jeg ned i mine noter, hver gang jeg fik sådan nogle følelser af lykke. Fordi jeg bare elsker, når det kommer sådan i glimt, og man bare kan mærke det inde i kroppen. Så tog jeg også billeder, hver gang jeg følte de her momenter af lykke. Og det har jeg også lige gjort. Jeg har lige taget et billede, så vil jeg lægge det ind i min noter. Men det sjove er, at det har altid en fællesnævner, hver gang jeg føler sådan det her lykke inde i min krop. Og det er, når solen skinner. Så at jeg bor i Danmark, det ved jeg ikke lige om er den smarteste løsning for mig. Men i hvert fald er det meget dejligt, når solen så endelig skinner. Jeg sætter virkelig, virkelig pris på det. Det gør bare noget for mit sind. Nå, mine ben har tilfældigvis bevæget mig op mod Damhussøen, så jeg vil tage noget musik i ørerne. Og så vil jeg bare gå en dejlig tur rundt om søen, tror jeg. Og bare, ja, nyde vejret mega meget. En mega dejlig kop kaffe. Lad os se, hvor mange skridt jeg har gået. Det er meget godt. Det var virkelig også en god tur. Nå. Coffee. Hvor lækkert. Og som I så skulle jeg lige have fat i min yndlingshavremælk, fordi de var på tilbud til 12 kroner i Netto.
det jeg kom allermest til sådan at tænke over min gåtur rundt om søen, det var at sådan, wow, jeg glæder mig til at blive mor en dag. Altså sådan, jeg føler, at alle, de gik rundt med barnevogn. Altså det gav mig virkelig bare sådan en følelse af, at wow, jeg glæder mig så meget til, at det bliver mig en dag, der går der med en barnevogn. Altså sådan, tænk hvor vildt det er. Det er også noget, jeg tænker over dagligt. Sådan, nu er jeg jo 25, og det er ikke fordi, det er unormalt at få børn nu. Det er ikke lige der, vi er i vores liv, men vi glæder os sindssygt meget til, at vi skal det en dag. Men det er også bare sådan vildt at tænke på, at mange af mine, eller ikke mange, men en del af mine sådan gamle bekendtskaber, jeg er begyndt at få børn. Min gamle bedste veninde har fået et barn, og en anden gammel, rigtig god veninde, hun er gravid. Og sådan, der var mange andre generelt, jeg har kendt før i tiden, der er blevet mor. Og jeg synes, det er så vildt, fordi på den ene side, der er sådan, det kan ikke allerede være der, vi er i vores liv, men det er det jo. Altså sådan, det er jo normalt at få det nu. Men sådan, på den anden side glæder mig også bare helt vildt meget til, at jeg selv skal opleve det og blive mor en dag. Det håber jeg virkelig, at jeg kommer til at blive en dag. Jeg tror faktisk, det er mit sådan største ønske her i livet. Så det er bare noget, jeg ser så meget frem til, og jeg bliver så glad af at se på folk gå der med deres babyer. Jeg savner også et arbejde i vuggestuen, faktisk. Når mine venner begynder, så bliver jeg så skruk, tror jeg. Altså bare, ej, når de får børn, jeg glæder mig så meget, jeg kan slet ikke. Og det andet, jeg lagde mærke til, det var bare, at der er virkelig mange løbere, og det gad jeg også bare vildt gerne. Men det er også godt at gå. Det er slet ikke det. Men ja, det var lige de ting, jeg sådan lagde mærke til. Nu har jeg faktisk lidt lyst til at bage bananbrød, fordi jeg har nogle bananer liggende, de der er meget modne. Men jeg ved faktisk ikke, om jeg har alle ingredienserne. Det tror jeg muligvis, jeg har. Men jeg kan jo lige så godt få brugt til en bananer. Okay, jeg har alle ingredienserne. Ej, det skal jeg da gøre, så. 125 gram smør. Man vil da også gerne have lidt vaniljesukker i. Vend forsigtigt de tørre ingredienser med de våde ingredienser. Min arm. Så skal det i en rugbrødsform. Og jeg kan sige så meget, jeg har ikke købt den her for at lave rugbrød. Det er kun for at lave bananbrød. Og jeg hader, når der kommer chokolade i bananbrød. Jeg synes, det ødelægger hele oplevelsen, så det kommer der i hvert fald ikke i min kage. Kagen er kommet i ovnen og skal være der i omkring en times tid. Jeg vil lige ud og holde øje med den løbende. Og nu har jeg lige sat mig her ved spisebordet. Jeg har lige sat mig her ved spisebordet med min computer, fordi lige... Ej, jeg kan slet ikke snakke. Er det fordi, jeg ikke har sovet i nat? Jeg har lige sat mig her ved spisebordet ved min computer, fordi at jeg lige skal til at kigge lidt på mit budget. Det er godt nok dyrt at være blevet voksen. Bare sådan generelt, men lige her for tiden, så stiger alt. Pendlerkort ting. Det plejer at koste 510 kroner med metro for 2 zoner på en måned. Så skulle jeg lige forny det her i morges, da jeg skulle med bussen. Og så var det steget til 580 kroner. Det vil sige, at det er steget med 70 kroner. Det synes jeg er fuldstændig sindssygt. Og udover det, så er alle vores forsikringer også steget. Og mit sygesikring Danmark er steget, fordi jeg er fyldt 25. Ja, plus nu skal jeg også betale for A-kasse, fordi jeg ikke er studerende mere. Ej, der er seriøst så mange udgifter. Og så kom jeg også bare lige til at tænke på, at jeg skulle lige starte opvaskemaskinen og bruge det sidste salt. At det er også sådan noget, man bruger penge på, når man er voksen. Salt til opvaskemaskinen. Jeg har i hvert fald hele mit liv virkelig taget for givet at bo hjemme. Og så føler jeg bare heller ikke, at jeg bruger mine penge særlig klogt. Altså sådan mit rådighedsbeløb, så det skal jeg lige have arbejdet lidt på. Så nu er jeg begyndt at skrive ned, hvad jeg må bruge om ugen. Så vil jeg lige danne mig et overblik over, hvad det er, jeg bruger penge på. Og hvor jeg kan skære ned henne. For ligesom at få lidt bedre styr på ens økonomi. Så det sidder jeg lige her og bruger lidt tid på. Og så glæder man jo bare til, at min kage er færdig. Jeg tænker, det er på tide at gå ud og kigge til kagen. Den har 5 minutter tilbage, står der. Ej, hvor er det lækkert. Skal jeg lige prøve at stikke en gaffel i? Ej, den føles perfekt. Ej, den dufter så godt. Jeg tror, den skal køle af lidt, inden jeg må spise den. Måske bare lige sådan 2 minutter, fordi jeg har ikke mere tålmodighed. Den ser lidt mørk ud. Så er jeg klar til at smage. First impression. Den virker dejlig, sådan svampet, hvis jeg skal være sådan lidt dommeragtig. God, sprød udenpå, svampet indeni. Dufter godt. Er vi klar? Mm.
Det er en sikker vinder hver gang. Det er så nemt, og det smager så godt. Jeg linker til opskriften i beskrivelsesboksen, hvis der er nogen af jer, der også vil lave den. Nu vil jeg bare lige sidde her og se den. Og bare hygge mig med min kage. Jeg tror, de renoverer den. Ej, jeg ryster så meget. Jeg faldt i søvn inde i min seng. Jeg skal bare lige hurtigt lægge mig. Og nu er jeg lige vågnet, og sådan, der er gået en time, og jeg er helt forvirret. Og jeg vågnede bare med et spjæt, fordi jeg var sådan... Skal jeg bare arbejde? Sådan, kom jeg for sent. Ej, det største chok har jeg lige vågnet med. Og det er alligevel 5-10 minutter siden nu, og jeg ryster stadig. Min kæreste, han er til træning lige nu. Jeg vil bare mega gerne lave mad til, han kom hjem for at være sød. Og han har sagt, at han kom hjem her 7:15. Og klokken er 7:06. Heldigvis så har han lige skrevet, at først hjem 19:40. Så det er meget godt, at han først er det. Jeg hader at vågne med et spjæt. Jeg føler ikke engang, at jeg kan lave mad. Så min arm og min hænder ryster virkelig. En gryde, hvorfor tager jeg så en stegepande? Nu er der mad. Please come home. Nu er den 47. Hej. Hej. Så. Er det ikke godt? Tak, prof. Prof. Godmorgen. I dag, der er det mandag den 29. januar, og jeg har lige været i et dejligt bad. Skal jeg lige have eyepatches af? Jeg bruger den her lille Lancôme øjencreme, som jeg har fået i sådan en lille prøve til under øjnene. Og min hud føles helt stram og tør, fordi jeg lige har renset den. Åh, jeg hader den følelse. Så bruger jeg den her La Roche-Posay serum. Og dernæst bruger jeg den her La Roche-Posay Sensitive Cream. Så. Jeg har lige rykket mig ind i soveværelset for at lægge lidt makeup. Jeg bruger den her Lancôme Natural Skin Glow Serum Concealer, som jeg faktisk er virkelig glad for. Det eneste problem, det er bare, at jeg har valgt den i en forkert farve. Det jeg primært bruger concealer til, det er for at lysne op under mine øjne. Og det er den altså lidt for mørk til. Men lige nu har jeg ikke andre, så jeg er nødt til bare at bruge den. Det kan også godt lige gå an, men det er sådan samme farve som min hudtone, så det er ikke fordi, at det lysner særlig meget. Men ellers synes jeg, at den er rigtig god. Og så er jeg begyndt siden i går, eller i forgårs, at bruge en beautyblender igen. Jeg har ellers brugt børste og mine fingre i lang tid, fordi jeg bare synes, det er bedre. Men nu tænker jeg lige, at jeg vil gå tilbage til beautyblender. Fordi det kan virkelig også noget. Den tager alt det der overskydende produkt. Og det er altså ret... Nice. Mine planer i dag, det er, at jeg har en aftale med Markus. Her er klokken 12, og klokken er lige nu 10:39. Vi har aftalt at mødes til noget frokost i dag, inde på Sunny. Jeg har ikke prøvet at være der før, og det tror jeg faktisk heller ikke, Markus har. Jeg synes bare, jeg har hørt ret godt om det, og så gad jeg godt at prøve det. Og jeg vil især gerne prøve deres matcha, som jeg har hørt rigtig godt om derindefra. Og det er egentlig fordi, at jeg ikke er sådan super vild med matcha. Det er heller ikke fordi, jeg hader det. Men jeg synes, det ser lidt lækkert ud og kan også godt lidt lide smagen. Men alligevel synes jeg, det har smagt ret bare græs de steder, jeg har været. Og så har jeg bare hørt, at det skulle smage sindssygt godt inde på Sunny's. Eller Sunny. Så det er jeg lidt spændt på. Det tænker jeg, at jeg skal have derinde og smage det derfra. Lige nu bruger jeg Maybelline's Fit Me puder under øjnene. Med beautyblenderen. Men jeg gad godt finde en rigtig god sådan loose powder til under øjnene, som virkelig kunne sådan sætte det flot og gøre det sådan flawless. Godt. Så vi nåede til foundation, hvor jeg bruger den her puder foundation fra MAC, der hedder MAC Studio Fix Powder Plus Foundation. Med en stor børste. Som jeg bare dupper på.
Jeg har her den seneste uge sådan cravet alt. Altså jeg har bare spist og spist og spist. Jeg ved ikke helt om det er fordi jeg har haft menstruation, at jeg bare har cravet alt. Men sådan jeg har været umættelig på en eller anden måde. Jeg ved ikke hvorfor, det er helt syret. Så nu har jeg sagt til mig selv, i dag er det mandag, ny uge. Og jeg vil lige prøve den her uge at fokusere på at spise lidt sundere. Og ikke bare køre alverdens kage og slik ind i kæften. Men det er altså også svært, når det er faste lavnsbollesæson, vil jeg lige sige. Godt. Så skal vi lige have noget liv tilbage til den her hud. Jeg bruger Make Up Mecca Bronzer to Enjoy. Den er faktisk lidt for sådan lyserød i tonen. Så skal vi have noget highlighter. Der bruger jeg også Make Up Mecca Twinkle Highlighter. Og så prøver jeg lige at fikse mine bryn. De er umulige her for tiden. Så tror jeg, jeg er færdig med make-up'en. Nu skal jeg bare finde ud af, hvad jeg gør med det her hår. Om der er også helt... Der er noget med mine øjne, der ikke er, som det skal være. Jeg ved ikke helt, hvad der er. Mine øjne ser sådan for trætte ud, tror jeg. Skal jeg tage mascara på? Det finder jeg lige ud af. Skal jeg lave nogle krøller? Jeg føler mig som Heimdall fra Guldhornene med det her hår. Hold da helt op. Dagens parfume, det bliver Pink Molekyle. Så ved jeg også, hvordan jeg dufter i dag. Så er jeg kommet ud af døren. Klokken er 11.38 cirka, og jeg skal have bussen her 11.42 op ved stationen. Og vejret er igen mega godt. Jeg klager ikke i hvert fald. Det er så dejligt, at solen bare skinner, og der bare er blå himmel. Se! Nu håber jeg, at jeg kan nå. Jo, den kommer om 3 minutter. Det burde jeg godt lige kunne nå. Jeg er virkelig, virkelig sulten, fordi jeg har ikke spist morgenmad. Så jeg glæder mig til at komme derind og få noget forhåbentlig lækker frokost. Og matcha, den skal jeg altså smage. Det er jeg nødt til. Ej, den er mega god. Er den? Ja, den er så god. Ej, jeg smager. Nå, så har vi været på Sunny. Ja. Eller hedder det Sunny's? Ej, bare Sunny. Sunny. Og vi vil lige komme med en lille rating af vores oplevelse. Vi kan måske starte med servicen, faktisk. Hvad synes du om den? Ja. Vi skulle lige finde ud af, om vi talte dansk eller engelsk. Det er rigtigt. Ja. Jeg gik lige lidt i panik og kunne ikke helt finde ud af at snakke. Sødt personale. Ja. Meget sødt. Super godt. Og så fik jeg sådan en harma ægge mad-agtig. Og den synes jeg faktisk smagte rigtig godt. Det var en 10 ud af 10. Ja, nå, hold da op. Ja, faktisk okay, var virkelig, det var virkelig ja, den var virkelig god. Vi talte ikke om mad, når vi spurgte. Nej, det gjorde faktisk ikke. Nå, lækkert. Jeg fik en eller anden æggekage. Jeg kan huske, hvad de kaldte. Får jeg frittata? Ja, præcis. En green frittata. Ja, det var også super lækkert. Fra 1 til 10? 8. 8, okay. 8 til 10. Og så prøvede jeg jo deres matcha. Og den var overhovedet ikke lige så god, som jeg havde håbet. Men jeg smagte den, og jeg kunne egentlig meget godt lide den. Ja, og du kan da egentlig heller ikke lide matcha. Jeg kunne ikke lide den, men jeg synes faktisk, at den var bedre, end jeg huskede det. Ja. Men så fik jeg tænkt sådan en, hvad hedder det, spirulina? Ja, juice. Juice. Den var mega lækker. Den var faktisk virkelig, var virkelig mega god. Lækker. Meget frisk. Ja. Ligesom vejret i dag, det hedder. Ja, god overgang. Vi er gået i Frederiksberg have en lille tur. Ja. Og går bare nyder vejret og snakker lidt. Det kan være elefanterne ude. Nå ja. Det må vi lige se. Ja. Det kunne være hyggeligt. Wow, det er mange år siden, jeg har været i Zoologisk Have. Ja. Har du været der for nylig? Nej, jeg ville være taget hen med arbejdet her forleden. Ja. Men børnene ville ikke. Vil de ikke? Nej. En fugl? Ja. Det er jo ikke spændende. Nej, det er det ikke. Det... Ej, hvor nederen. Sidste var her, var de alle sammen ude. De var også unger. Ja, det var da ærgerligt. Men hyggeligt, de har fået lyskæder. Ja, ved jeg ikke, om det er nyt. Det ved jeg heller ikke, men... Men det er mega hyggeligt. Hyggeligt, de har det. Ja. Ej, det er også sødt nok. Et andet ægte for. Hvorfor har man nogensinde tænkt, at Anders Sand skulle se ud, som han gør? Der er jo ingen... Altså, hver gang jeg ser en hanand... Så de jo sådan der ud. Ja. Ja. Og nogen sådan en hvid and. Nej, men det er bare, at jeg lige kan huske, det er, hvordan han ser ud.
jeg kan ikke huske det. Han jeg var aldrig rigtig set skuldet. Norsen, ja. Ja. Ja, ja det hvorfor har man tænkt, at ja, til dem, du skulle være i tvivl? Ja, det ved jeg faktisk heller ikke. Nej. Der var desværre ikke nogen elefanter. Nice to see. Der var lige en... Nå, det mennesker, der kom ud, det var ikke elefanter. Så har jeg lige sagt farvel til Markus og er nu på vej hjem. Og så tænker jeg egentlig bare at afslutte vloggen her, fordi at Philip og jeg skal hjem til hans forældre her, når han er fri fra arbejde, og der derfor ikke kommer til at ske super meget mere i den her vlog. Og jeg filmede jo også forleden. Tusind tak, fordi I har set med i den her vlog. Det er jeg virkelig, virkelig, virkelig taknemmelig for. Jeg håber også bare, at I har lyst til at se med i min næste video. Ha' det mega skønt. Hej!